Menneskets teorier om vores oprindelse har varieret meget gennem tiderne. Nogle tror stadig på Adam og Eva, men de fleste er overbevist om en mere videnskabelig løsning, nemlig den darwinistiske. Men hvordan er mennesket endt, som det er i dag? Og hvordan vil det ændre sig i fremtiden? Mennesket og aben ser måske meget forskellige ud. Aberne er mindre og har mere hår. Nogle af dem har haler, længere arme og kortere ben. Deres ansigt ligner ikke mennesket, og de virker i det hele taget mere som dyr, end mennesket gør. Men er vi egentlig så forskellige fra aberne? Forskningen viser, at chimpansen og mennesket har op til 98,77% identisk DNA. Og imellem mennesker er tallet 99,7%. Det er tal, som nogle folk finder svært at tro på, og det er meget skræmmende for dem. De tre mest væsentlige forskelle, som nok er dem, der i mange millioner år har adskilt os fra aben, er størrelsen af hjernen, bipedalismen og evnen til at tale. De tre ting hænger på sin vis sammen. Bipedalismen gjorde, at hjernen fik mulighed for at udvikle sig, og dermed kunne mennesket igennem mange generationer udvikle et sprog. Kroppens anatomi er i det hele taget de væsentligste forskelle på aben og mennesket. Mennesket har et hjernerumfang på 1350 kubikcentimeter, mens chimpansens hjernerumfang er på sølle 400 kubikcentimeter. Abernes krop er bygget til liv i skoven, mens mennesket har udviklet sig i en helt anden retning. Der er dog stadigvæk folk, som mener, at mennesket er unikt, og at aben intet har med mennesket at gøre. I løbet af de sidste mange århundreder har vi udviklet os enormt hurtigt. Umiddelbart synes det ikke at skylde, at vores hjernerumfang har udviklet sig hurtigere end normalt, og det vil også være usandsynligt, at det kunne lade sig gøre over så kort tid, når vi nu i mange millioner år har udviklet os i et langsomt tempo. Så vi kan se, har vi blot lært at udnytte vores viden bedre, og derfor har vi udviklet os så meget på så kort tid. Klimaforandringerne er i bund og grund skyld i menneskets udvikling. Hvis klimaet i Østafrika ikke havde ændret sig, er det ikke sikkert, at mennesket ville se ud, som det gør i dag. For mange millioner år siden begyndte landet ved Østafrika at bevæge sig. Der blev dannet en riftdal, som i dag er kendt som den østafrikanske riftzone. Det gjorde, at når vinden med nedbør kom fra øst, blev den skubbet op i et koldere luftlag. Luften kunne derfor ikke holde på vandet, og det faldt som regn. Det gjorde, at nedbørsmængden i Østafrika blev betydeligt mindre. Regnskov blev gradvist forvandlet til slette. Alt dette startede for over 30 millioner år siden, og ændringerne stoppede først for under 3 millioner år siden. Da regnskoven blev mindre og mindre, havde aberne mindre plads at bo på, og kampen om føde blev større. Det betød, at mange af aberne måtte søge føde på landjorden, i stedet for i træerne, som de tidligere havde gjort. Når aberne gik rundt på jorden, var der mange fjender, og aberne var dårligere stillet end i træerne. Aberne begyndte at spise nedfaldsfrugter, rødder og andre ting, de kunne finde i skovbunden. I starten blev den oprette stilling kun brugt til at samle mad og holde udkig. Og så som tiden skred frem, begyndte aberne på jorden at udvikle sig anderledes end dem i træerne. Bækkenet blev kortere og bredere og blev flyttet mere ind under kroppen. Halsen blev mere lodret på kraniet, og i det hele taget tilpassede kroppen sig mere til den oprejste gang. Det, at aberne begyndte at gå oprejst, gjorde også, at fordampningen for kroppen blev bedre. Det kender man også fra i dag. Hvis man fryser, kryber man sammen som en klump for at holde varmen. Langsomt begyndte mennesket at kunne bevæge sig over længere afstande og hurtigere. De var mere faretruende, når de stod på bagben, og der var større chance for at overleve. De kunne også bedre holde udkig efter fjenden og alarmere de andre aber. Efterhånden blev benene længere og armene kortere. Mennesket lærte at bruge hænderne, og det var det, der senere førte til de første redskaber. Da mennesket begyndte at gå oprejst, begyndte hjernen også at udvikle sig. Da hovedet blev placeret anderledes i forhold til rygsøjlen og halsen, fik hjernen større mulighed for at udvikle sig. Man har kunnet måle abers og menneskers hjernerumfang igennem tiden, og man har fundet en forbløffende udvidelse af hjernen. Dette havde både positive, men også negative resultater. Det gode var selvfølgelig, at med hjernens udvikling begyndte menneskets udvikling også. Mennesket blev væsentligt mere intelligent. Det negative til gengæld var, at da hovedet begyndte at vokse, blev man nødt til at føde lang tid før, for at hovedet skulle kunne komme ud. Det gjorde, at barnet i lang tid efter sin fødsel var helt hjælpeløst. Barnet blev så sammen med moren i større grad, end det var vant til. Dette gjorde dem meget mere udsatte, men det gjorde det også, at de blev mere menneskelige. Det er meget svært at fastlægge, hvornår mennesket udviklede et rigtigt sprog. Dyr har jo altid kunne kommunikere med hinanden på andre måder end sprog, blandt andet ved hjælp af råb, armfagter og lyde. Mange forskere mener dog, at med de første smykker, hulemalerier og rituelle begravelser, kom også det første primitive sprog. Det er omkring 60.000 år siden, dengang Homo sapiens stadig ikke var kommet til Europa. Homo sapiens menes altså at have udviklet sproget i Afrika og taget det med sig, da de udvandrede til Europa. Neandertalerne kan muligvis have haft et meget primitivt sprog,
men dog ikke noget, der kan sammenlignes med det, vi har i dag. Dette bekræfter Afrika-teorien, der bygger på, at homo sapiens er udvandret fra Afrika. Det gør det, fordi alle i verden er på samme sprogplan. Altså, vi har alle et fuldendt sprog. Det er ikke sikkert, det var et tilfælde, hvis det havde udviklet sig i flere forskellige steder af verden på samme tid.